så kører vi her. Det som sker, det er, det første der sker, det er, at man får en mail, hvor der står, man er blevet ny bruger. Og det er en mail fra Conventus, og den åbner jeg her, og der står hej Sally Solskin, bla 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 bla. Du har fået brugernavn Solskin Sally, adgangskode det her. Giver man lige adgangskoden, og så går man ind på Conventus hjemmeside. Brugernavnet var altså Solskin Sally, adgangskoden har vi kopieret der, så kommer ind. Så kommer vi ind her, og det bliver vi meget klogere i. Så kan man trykke på adressebog, og så kan man se et hold her, der er Blæksprutte Dans forår 2003. Og det er altså det hold, som man er leder for. Nu trykker jeg på holdet her på teksten, og så åbner holdet, og så kan man se, hvem der ellers er leder. Det er Christine, og det er Sally Solskin, der er leder, og så er der alle de børn, som går på holdene. Hvis man så gerne vil skrive en e-mail til børnene på holdet, så kan man trykke herude på e-mail, og så trykker man ny e-mail. Og så kan man så finde sit hold her, der kommer alle så frem, og man skal være med at skrive til alle selvfølgelig. Og så kan man så finde sit hold under gymnastik, Blæksprutedans, og så kan man så tjekke dem alle sammen af. Og så kan man altså gå her tilbage i skrivevinduet herop og skrive husk hatte på næste mandag. Og så kan man skrive hej og så videre, og så kan man sende til hele holdet her. Hvis man i stedet for en e-mail vil skrive en sms, så trykker man på sms og ny sms. Og sms'er dem betaler vi for, så dem skal man først bruge sådan. Man kan kun bruge, hvis det er i tilfælde af aflysninger. Så vi går herned på vores hold. Blæksprutedans og åbner det. Sætter en hak ud for, at vi behøver ikke sende til Christine, for hun ved det godt. Vi behøver heller ikke sende til mig selv. Men resten af dem skriver vi til. Og så skriver man hej, Blæksprutedans er aflyst i dag. Vi ses næste mandag. Venlig hilsen Sally Solskin, SSB. Og så trykker man send. Det gør jeg selvfølgelig ikke lige nu. Godt. Den sidste ting, jeg gerne vil vise jer, det er igen, hvis vi går ind i adressebog, så hvis man har Blæksprutedans holdet her, så hvis man trykker på de her to mænd herude, så kommer der sådan en her frem, og så kan man trykke på afkrydsningsliste, og så kan man vælge tekststørrelse, lille eller stor. Vi vælger stor, trykker vis, og så kommer der altså en afkrydsningsliste frem her, lige til at printe, lige til at have styr på alle dem, der går på ens hold. Så det var sådan set det, og hvis I har nogle spørgsmål, så må I gerne vende tilbage, så skal jeg nok prøve at forklare det.